Bravo. Godt. Det er altså noget, når du står med den der, han reagerer ikke. Nej, det er dig, der reagerer. Det kan han sgu ikke se. Nu skal du lige passe på, at han reagerer rigtigt på det. At han ikke bare løber videre. Sådan. Og så ikke ride over evne. Sådan, ja. Rolig. Annette, lad nu være med at override det, og så tag ham stille og roligt ovenud, og så prøv lige at komme en lang side eller to, så ikke du bliver ved med at træne problemet nu, når han nu har lavet så mange taktfejl og sprunget an for dig på midterlinjen. Hvis nu lige prøver at komme op et par gange på langsiden, og så få rytme i det, og så pas på, at du har rytme i det. Han ikke gør ret meget, når han er i gang med at øge, men du skal have den klar til at øge, inden den får lov at øge. Ikke også? Hvis du ikke har den rigtig foran dig, så kan du ikke hjælpe noget at begynde at øge, fordi så mislykkes det jo alligevel. Ja. Så, men når han skal derop, så skal han stadigvæk vente på dig. Han skal ikke bare derop og så bare fortsætte, fordi så skal du bare tage ham op igen, lige med det samme igen, fordi han løber væk fra dig. Sådan, rigtigt, så du får samlet sammen. Rigtigt. Ja. Ja, rigtigt. Godt. Så han skal ikke bare brasse afsted. Han skal ikke bare lige rykke tøjlen fra dig. Sådan, ja. Han skal blive ved dig linden på. Sådan, ja. Ja, godt, nu har jeg slukket det, så rid lige igennem på ham. Ja, han skal ikke have lov til at løbe så meget frem. Og ikke noget med at krydse hænderne hen over nakken af ham. Men så hellere tage ham op, så siger så stop det. Han skal bare stoppe. Og bare stille og roligt tage ham op, og så sige, stop for fanden, når jeg beder dig om det. Sådan, ikke for meget bagud. Men, og så op, og så hold kontakten med ham. Sådan. Rigtigt. Ja, rigtigt. Og hold kontakten. Hold kontakten. Ja, hold den. Annette, han var jo i gang med at vente på dig, ikke også? Så pas på med, at i samme sekund, at han begynder at vente, så knaller du ham ind af kæppen. Det er fordi, jeg synes bare, han gik imod. Ja, jo, men én ting ad gangen, ikke også? Ja. Altså, når det du døjer med, det var at stoppe ham, så kan det ikke hjælpe noget i samme sekund, han stopper, så får han en i røven. Vel? Ja, altså, der er du nødt til så lige at skille det her, og så sige, her, stop, og det er det, han skal. Op og stop. Op og stop. Op og stop. Op og stop. Ja, og der må han ikke blive tung, når han stopper. Han skal simpelthen bare op, og så lige snart røver tøjlen, så skal han stoppe, og så skal han have ros for det, fordi han gjorde det, du bad ham om. Virkelig pas på at skille tingene. Sådan. Rig op. Han skal have til. Ja, sådan, ja.
Så han har tillid til at stå og vente, indtil han får den næste ordre. Ikke han tager den næste ordre af sig selv. Rigtig. Super. Helt andet. Du kan godt se, så bliver det helt anderledes, ikke også? I stedet for, at han bliver snot forvirret over, hvad fanden er det nu, hun vil. Hun stopper mig, så sparker hun til mig. Godt. Hvad siger de, frøken? Hvad siger de? Katalina, du kan tage vandet herover. Det er nok svært, når smeden han står deroppe og tager vand. Sådan, så prøver du at komme. Ikke for meget bagud. Men den skal også vente på dig. Den skal vente på. Ikke smide det væk. Ikke smide det væk. Sådan, ja. Godt. Godt. Super. Ja. Og så diagonalen. Nå. Og så stille og roligt lægge på. Ikke fyre den af.
Sådan. Sådan.